Det er menneskerne, der skaber skibene. Skibene skaber ikke sig selv. Skibene, det er et stykke arbejdsredskab, som rederen har bygget. Det er ikke noget... Man kan ikke få et skib til at sejle uden mennesker. Og de mennesker, der er, hvis ikke de holder sammen, så er skibet ikke værd at være i. Og vi har en mægtig godt for, alle arbejder sammen her ombord. ØK's motorskib Fionia. 202 meter langt ved kaj i Aarhus. 10.000 tons stålplader og maskiner. Skibet kom klokken 7 i morges. Det sejler klokken 23 i aften, og det ligger her igen om nøjagtigt 39 dage. Det losser containere fra Vestafrika, og det tager containere med danske varer ombord til Vestafrika. 32 mennesker har deres arbejdsplads ombord, og der er plads til 1100 containere. I gennemsnit vejer en container 13 tons. Og fuldt lastet med containere, med ballast, brændstof og besætning, vejer Fionia næsten 30.000 tons. Douala ved ækvator er den ene endestation, og Aarhus den anden. Vi er med på en lille del af turen for at høre, hvad skibet sejler med og hvordan hverdagen opleves ombord. Skibet sover aldrig. Det er i gang 24 timer i døgnet. Vi begynder kl. 23, da den aarhusianske havnelods kommer ombord. Ja, ja. Ja, det var hyggeligt at se dig igen. Må du have en tog kaffe? Nej tak, jeg har lige fået på stationen. Okay. Ja. Og vi er jeg går lige ud og kigger. Vi er klar til at sejle, jo. Ja. Sluk lyset. Og lad gå det hele agter. Lad gå det hele agter. Halv styrbord bag. Ganske langsomt frem. Og vi stopper bagpropellen. Og med skibs. Og ret som den går. Ret som den går. 31. 31, tak for det. Og vi kommer hårdt styrbord. Og halv frem. Halv frem. Og 140. Ganske langsomt frem. Ganske langsomt frem. Okay du. Okay Olsen. Ja, tak skal du have. Tak for hjælpen. Okay. Okay. Havnelodsen er kun med, mens det store skib manøvrerer i havnebassinet. Kaptajnen overlader så broen til en styrmand og en matros som udkig. Og med 35 km i timen sejler Fionia ud i natten mod næste havn, nemlig Hamburg. Brogængeren afløses af den automatiske styremaskine, og også det store maskinrum er ubemandet, men selv den mindste fejl vil automatisk udløse en alarm over vagthavende maskinmesters køje. Kun de to på broen er vågne,
og hver vagt er på 4 timer. Jeg går altid som overstyrmand 4-8 vagten om morgenen og om eftermiddagen. Og på vagterne skal vi jo sørge for at skive der, hvor kaptajnen gerne vil have det, og i det hele taget følge søvejsreglerne og sejle udenom dem, der er fare for. Og vi har situationer på radaren med jævne mellemrum, hvor vi er nødt til at dreje udenom. I øjeblikket er vi jo på vej op mod Skagen og har Skagen herinde. Og vi har en liggende herovre, som lige passerer og står ude nu. Ham har du holdt lidt kig med. Ham har vi jo selvfølgelig set efter her de sidste 20 minutter. Og har lagt mærke til, at han kommer ned på vores venstre side, og der er ikke nogen fare for sammenstød. Hvorimod har vi en, der kommer herover, som går samme vej som os og styrer op mod Skagenbøjen. Hvor I og kommer ind og rammer samme? Ja, går ind og rammer samtidig, som vi vil være derop, og så er vi nødt til at holde øje med ham. Styrmanden har også tilsyn med mandskabets daglige arbejde, og hver morgen klokken 6:30 har han en konference med bådsmanden. Det ser ud som om, vi får dårligt vejr, når vi kommer ordentligt rundt her, så jeg tror, vi skal slå en tamp om de trosser ud på bakken. Så sur alt det, vi gjorde i aftes. Ja. Og så lige på den præsending på den motor, der står derude på bag 6, trukken lidt ned, og så er gået surringerne efter. Ja. Sådan på de tre maskindele dernede, vi får det tegnet ordentligt op. Simpelthen bare stramme hele skidt om. Ja, det er vi nødt til. Bare tegne det hele ordentligt op. Så det er vi sikre på, at det ikke står og slækker derude. Ja, fordi det glider. Ellers så er der jo egentlig ikke andet at få gjort rent i skibet efter Aarhus, og så... Nå, jeg så pakker alt stort sådan ud dernede, ikke? Ja, så får det pakket ud og tjekket op, hvad vi har fået og hvad vi ikke har fået. Så får vi en både rømmeløver også, ja. Det er her kvart over 10, som til vand. Ja, med to slanger. Ja, jeg tror, vi skal prøve det mellemskumsanlæg. Nå, der skulle være kommet noget nyt, tror jeg. Hvad det? Jeg mener, der kommer sådan en i Rotterdam. Nå, det ved jeg ikke, men så må vi have det frem og lade os kigge på det. Bådsmanden er sjakformand for skibets 6 matroser. Om natten går nogen af dem vagt på broen, men ellers har de en normal 8 timers arbejdsdag. Så vi lige holder skibet sådan, som almindelige mennesker vil lige holde deres eget hjem. Her der maler vi skibet, vi banker rust. Og hvis der ikke er sure, så suger vi. Og vi spuler skibet af for skidt. Og skyller det af for saltvand, hvis det har været dårligt vejr, så skyller man med saltvand og fersker det af bagefter. Det er jo egentlig varearbejde at gå ud på i dag. Der er ikke noget sømandsarbejde mere. Det der med at lave losserøn og losseløb og veje og strop og sådan noget. Det meste, det får vi hjemmefra og færdigt. Går noget i stykker, laver vi det selvfølgelig, men ellers så... Det er jo ikke, det er ikke sværere, end det er ved at være på en fabrik. Det er ikke tungere. Det skal gå lidt hurtigt, når man får tøjet, men det er ikke sværere, end at være på en fabrik i land. Jo, i det skive sejl er det dårligt vejr, så man er selvfølgelig nødt til at suge alting, der ikke er suge. Tunge veje, der står på rulle og trods og maler og bikser og sådan noget. Og det er tungt og sejligt dårligt vejr. Man bevæger sig mere, end man gør i stille vejr. Man bruger mange flere kræfter på at bevæge sig. Det, man er slem til at modarbejde skiver, det er man jo også nødt til for at holde balancen. Du nævnede noget om, at matroser også gik søvagt, altså gik på broen deroppe. Mm-hmm. Det gør du ikke normalt? Nej, altså normalt så går jeg jo dagmand fra 7 til 5. Der er også nogen, der går vagt, som går vagt altid. Der går en mand fra midnat til klokken 4 om morgenen. Hvorfor gør du ikke det? Der er jo gode penge at tjene i det. Jeg synes, at være dagmand, det giver mig den mulighed, at jeg kan komme i land, mere i land end søvagt, for de går vagt altid, også i havn. Det gør, at jeg kan komme i land og se lidt. Nu har jeg cykler ombord, så jeg får cyklet lidt og kommer lidt rundt. Og får nok set mere end de fleste, men alligevel. Kunne du ikke tænke dig at gå i land og få et job i land? I land? Nej. Det er sådan, når man har... Nu er jeg sejlet 20 år her til søs. Og det er vel ligesom landmanden. Altså landmanden kunne jo ikke tænke sig at komme ind på en fabrik og sidde ved et samlebånd. Det tror jeg ikke, jeg kunne. Jeg har prøvet at arbejde i land hos Ginge, men det bliver en rumlen. Man skal op hver morgen, og man skal til den samme fabrik hver dag. Forskellen er jo, at her vi arbejder godt nok det samme sted hver dag, men havnen er som regel nye for os hver dag. Om ikke hver dag, så hver anden dag i hvert fald, i den fart her. Og det gør, at man ser nogle andre mennesker. Man møder nogle havnearbejdere, og nogle vagtsmænd, får en slud, og de vagtsmænd, vi møder, dem slutter vi om, hvordan det er der, hvor de er, om der nu er sket noget godt eller dårligt. Og det gør, at man får sådan en lidt bred
perspektiv af dem. Man ser ikke kun havnen alligevel, selvom man kun kommer i havnen. Man får lidt udefra information i landet af vagtmanden eller de havnebar, man eventuelt snakker med. Nu er klokken 10:45. Hvor er vi? Vi er i Skagerrak på vej fra Skagen ned mod Hanstholm. Jamen, hvilken vej sejler vi da? Vi sejler fra Aarhus og uden om østen om Anholt og Læsø op mod Skagen og så ned langs den jyske vestkyst til Elbemundingen, hvor vi får los og så cirka 6 timer sejlads på Elben, så ankommer vi til Hamborg. For en landkrabbe som mig, når jeg ser på sådan en kort, så vil det da være langt lettere at gå ned gennem Storebælt og ind gennem Kielerkanalen. Ja, det er selvfølgelig kortere. Det er rigtigt nok, men Kielerkanalen, den er alligevel nogen af 80 sømil lang. Og der kan man kun sejle meget langsomt, altså cirka 6 knop. Så i virkeligheden vil det tage den samme tid at gå derned, og dertil kommer kanalafgiften, som man jo sparer ved at gå norden om. Okay, man bruger lidt mere brændstof naturligvis ved at sejle den lidt længere distance, det er rigtigt nok. Men alligevel så kan det altså betale sig at gå norden om. Der er nemlig også det, hvis det bliver tåge, mens vi er igennem kanalen, eller midt i Kielerkanalen, så et skib på den her størrelse vil blive trukket ind til siden, og skal ligge der og vente ind til vejret klarer op. Og det kan vi altså ikke tåle at ligge og miste noget tid der. Vi skal ankomme til Hamborg på ganske bestemt klokkeslæt. Der er jo også, når man kommer ned sydpå i de danske farvande, der er flere steder, hvor man er nødt til at reducere farten. Hvis vi for eksempel sejler 20 knop eller 21, så og kommer ind på grund vand, lad os bare sige mindre end 8 meter under kølen, så kan man mærke, at skibet det begynder at ryste helt kolossalt. Så vi er nødt til at slå ned, altså gå ned i fart, og så tager det selvfølgelig længere tid også. Hvor stærkt sejler vi nu? Vi sejler 20 knop. Og hvor meget vand har vi under? Vi har vel en 11-12 meter vand under kølen lige i øjeblikket. Vil det sige, at vi kunne mærke det, hvis vi gav forøget fart? Vil det så ryste skibet? Ja, det tror jeg bestemt. Det, vi kan jo prøve. Kan vi prøve det? Det kan vi godt prøve. Det er helt sikkert. Kilderik. Du, vi giver den lige nogle flere omdrejninger, så vi kommer op lidt højere op i fart. Lundegård, det er chiefen. Du kører lige lovlig stærkt til den her vanddybde, det ryster hernede. Du må hellere gå ned i fart, ellers så kommer du nok til at ro hjem. okay, så tag fra igen, så vi går ned i fart igen. Okay. Hvad er de rystelser? Hvad kommer de af? Ja, det er sådan en trykbølge, der forplanter sig ned gennem vandet, ned mod havbunden, og faktisk kommer tilbage igen. Skruens omdrejninger og det gør altså, at hele skibet begynder at vibrere meget voldsomt. Altså alt det vand, vi presser foran os, det bliver ligesom skubbet tilbage imod os. Ja, og også det vand, som skruen sætter lidt nedad der. Hvordan foregår en almindelig arbejdsdag for dig? Ja, okay, jeg tørner ud normalt. Nu snakker vi altså om i søen naturligvis. Ved klokken 7 om morgenen går jeg op på broen og orienterer mig om, hvor vi er henne af. Og snakker lidt med overstyrmanden om det daglige arbejde. Der har bådsmanden jo lige været oppe, og de har talt om, hvad der skal ske og arbejde på dækket den dag der. Og så, okay, så er der frokost fra 8 til 9. Det er det, vi andre kalder morgenmad. Morgenmad, ja. Så går jeg ned på mit kontor og gennemgår de telexer, der eventuelt er kommet i løbet af aftenen og natten forvejen. Og svarer dem, besvarer dem, får fat i telegrafisten, og han går i gang med at sende svarene. Og så får jeg fat i, taler med hovmesteren, går forbi der og hører, om han har nogle problemer i sin afdeling. Og så går jeg rundt på dækket, og der er klokken efterhånden sådan hen af frokosttid i hvert fald. Der går et par timer med at inspicere det hele, se efter, at containerne står ordentligt og stadigvæk osv. Og
hilser på folkene, der går og maler eller banker rust, hvad de nu foretager sig. Og så om eftermiddagen, ja okay, så især da vi, måske hvis vi skal i havn om natten, så er jeg nødt til lige at tage en middagslur en gang imellem i hvert fald. Fordi altid der er selv der er på broen, når vi skal i havn og ud af havn? Ja, altid. Så snart vi har lås om bord, så er jeg i hvert fald på broen. Og selvfølgelig også, hvis det bliver tåget vejr, hvad det jo meget ofte er heroppe i Nordeuropa. Der er man nødt til at være lidt i forskud. Det kan ikke nytte noget, at man er træt. Hvis togen lige pludselig kommer, så kan man risikere, at jeg skal være 24 timer længere op. Det er der ingen mennesker, der kan holde til. Og det er sket for dig, at du har været på broen så længe? Ja, det er det. Apropos lås. Når låsen er ombord, hvem har så ansvaret for skibet? Det har kaptajnen stadigvæk. Mig bekendt er der kun ét sted i verden, hvor låsen har det fulde ansvar. Det er Panama-kanalen. Og det er fordi, man skal ind i nogle sluser. Og der vil kanalkompaniet åbenbart ikke have, men der vil de have en bestemt mand, der har det fulde ansvar. De betaler til gengæld også skaden, hvis der sker en skade på skibet, som låsen der laver. Men alle andre steder, mig bekendt i hele verden, der har kaptajnen det fulde ansvar stadigvæk. Sker det så samtidig, at du gør noget andet, end det låsen siger? Det hænder. Det hænder under havnemanøvre. Der kan man jo måske blive uenig om en eller anden manøvre. Men som regel, så opdager man meget hurtigt, om der er jo forskel på låser. Nogle er bedre end andre. Og man opdager lynhurtigt, om det er en god lås, så man kan se, at okay, det han har sagt, den ordre, han har givet, den er god nok. Ja, så er der ingen grund til, at lave om på det. Men det kan ske. Der er 9 mand til at passe maskinen, en 8-cylindret BRV-motor. Den normale sejlhastighed er 20 knob eller 39 km i timen, og der bruger skibet 60 tons olie i døgnet. Det er lige så meget som 13 parcelhuse bruger til opvarmning på et år. Vi kan godt gå stærkere. Vi kan gå 21,75 eller næsten 22 mil. Men hvis vi sætter de sidste to op, så vil vi øge vores olieforbrug med ca. 30 tons i døgnet. Det vil sige med yderligere hvad 6-7 parcelhus vil bruge til opvarmning på et år. Så det er noget dyrt noget at øge farten. Og det er bare Når vi øger farten, det er hvis vi bliver forsinket på en eller anden måde, hvis vi for eksempel kommer til at vente ved lås eller vi kommer en time for sent fra havnen eller sådan noget, så kan vi altså hente det. Men det er dyrt. Det koster mange penge. Du kender skibet vældig godt. Jeg kender skibet godt, fordi jeg har været på skibet lige siden det blev søsat. Og det blev søsat den 24. juni 1977. Og da var jeg begyndt på det 12 dage forvejen så. Og ellers så har jeg kun beskæftiget mig med det her skib lige siden, det vil sige de sidste 9 år. Så det kender du i hvert fald? Så jeg kender det godt. Jeg har været ned på ca. 55 ture ned på Afrika nu. Og den har gjort, det er altså 91, den er ude på nu. Og vi har haft noget, der hedder 1615 anløb. Så det var Aarhus for øvrigt. Så det bliver jo efterhånden til nogle havneanløb, vi får. Du, sådan noget som ferskvand, hvordan får I det? Ferskvand laver vi normalt selv. Men heroppe i Nordsøen og så i den engelske kanal, der laver vi normalt ikke ferskvand. Så skal vi være meget på den. For vi anser ikke vandet for at være rent nok til at lave ferskvand af. Vi vil gerne ud på den anden side af Biscayabugten, før vi laver ferskvand, så vi er sikre på, at det er rent. Det er alt det skidt, der er smidt ud? Ja, det er alt det skidt, der er kemikalier og bakterier og hvad der ellers er i vand. Skibet er en slags hotel, som hver dag skal sørge for de 32 mands fornødenheder. Og hvordan bor man så? Generelt vil jeg nok sige, at vi bor alle sammen rimelig meget flot i dag. Når man tænker tilbage på for 20 år siden, hvor vi boede både 2, 3 og 4 mand sammen, så bor vi flot i dag. Alle mænd bor alene, alle mænd har deres eget baderum. Og man kan faktisk være sig selv helt, hvis man ønsker det. Hvordan med kosten? Er den ens over hele skibet? Kosten er ens for alle personer, der bor i skibet. Der bliver ikke gjort forskel på hverken officer eller menig, kaptajn eller messetøjn. Alle lever lige godt, og vi lever rimelig godt i danske skibe, må jeg nok sige. Vi har lige provianteret skibet op nu til ca. 39 dage, og vi har fået næsten alt, hvad vi skal bruge af frugt og grøntsager og kød, brød,
konserves osv. Vi køber altid det meste her i Aarhus, fordi det er det billigste faktisk. Danmark er et af de billigste lande at proviantere i. Der kan være sådan noget som grøntsager og frugt, men det er selvfølgelig sæsonbetonet hen ad vejen. Det kører vi lidt af i Rotterdam, og vi kører noget af det på Tenerife. Vi spiser ganske almindeligt. Måske spiser vi godt. Vi får ganske almindelig morgenmad, som enhver husstand får derhjemme. Med rundstykker, smør, pålæg, og franskbrød, marmelade osv. Og når vi har muligheden for det, så kører vi yoghurt, bymer osv. Til frokost, eller lunch, som vi kalder det ombord, der får vi 4-5 forskellige varme ting, og pålæg, 7-8 forskellige slags. Der er sild, og der er salater, og råkost, osv. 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 Så det er faktisk som et bedre hotel. Så har vi til eftermiddagskaffe, som bliver serveret, der bliver det altid serveret kage. Vi har frosset kage med hjemmefra, der er parat til lige at skal varmes i ovnen, så det er heller ikke noget problem. Og tre varme retter, eller tre retter i hvert fald, det får de til aftensmad. Som regel suppe eller en kold forret, hvor vi er henne i verden. Nogle gange er det kold skål og forskellige kolde supper. Og en kødret eller fiskeret og en dessert. Det kan være frisk frugt, det kan være fromage og buddinger osv. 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 De 1100 containere skal jo ikke samme sted hen. Faktisk er der 21 havne, hvor der både skal losses og lastes. Før hvert anløb modtager skibet via satellit et tillægs med besked om, hvor hver enkelt container skal være på skibet. Det bedste vil selvfølgelig altid være for at få en god stabilitet i skibet og få det tunge i bunden. Men så bliver skibet så rent, at det faktisk vil slå sig selv i stykker. Og så fordeler vi lasten, så hvis vi får lidt tungt op ovenpå os, så får vi et mere blødt skib, og det vil hjælpe os væsentligt fra at få skibet ødelagt. Også lasten selvfølgelig. Det er den første. Det er det, vi skal tjene pengene på. Det er det, vi skal tage hensyn til i første omgang. Og vi har 9 lurer herude, hvor der er 2 bays i hver. Det vil sige, at vi har 2 rækker tværs over skibet med containere. I de rækker tværs over skibet bliver containerne stavlet op, lodret over hinanden i noget, vi kalder rows. Og så kan vi altså bestemme ud fra et specielt nummersystem, vi har ombord i containerskibet, hvor containeren står henne og hvor den skal stå. Vi skal selvfølgelig tage hensyn til, hvor containeren skal losses, således at vi ikke skal lægge skift containere hele tiden, og så flytte dem fra den ene position til den anden, således at vi kan få containeren direkte ud. Det koster penge alt sammen, når vi skal flytte dem. Vi har, når vi laster ned i Afrika, får vi jo naturprodukter med op, og der er bomuld iblandt, og shea-nødder. Shea-nødder bliver brugt i margarinefremstillingen, fremstiller olie af det, og de to ting må ikke stå sammen, for eksempel. Det kan skabe en farlig situation, da begge to er en MK-last. På grund af det, bomulden kan trække olien til sig til selvantænden, og den anden den udskiller altså olie, som kan gå over i bomulden. Når vi får telex fra København, så er det således, at de har lavet alle beregningerne for os. Beregnet, hvor skibets metercenterhøjde er, det vil sige, hvornår skibet faktisk vælter, hvis man kan sige det på den måde. Og, men jeg har en computer hernede, som jeg kan gå ned og slå det hele ind på og se, om de har regnet rigtigt. Og det har de som regel altid. Og det er ikke meget galt. Da ØK, som det første rederi i verden for 15 år siden, indledte containertrafik til Vestafrika, havde havnene der naturligvis ikke de nødvendige kraner og andet udstyr til containertrafik. Skibene fik derfor monteret 2 store kraner, og hvert skib har 4 egne kranførere med, når de sejler på de afrikanske havne. Containertrafikken er faktisk søfartens samlebånd. Beregninger viser, at der skulle 3 konventionelle stykgodsskibe til for at fragte det, som Fionia nu klarer alene. Siden starten har ØK fået konkurrence fra tyske, hollandske, franske og svenske rederier, men det går fremad for det danske rederi, som nu har 3 skibe i fast fart. Hver 13. dag, præcis på klokkeslæt efter den trykte sejlplan, anløber et af Vestafrika-linjens skibe de forskellige havne. Allerede før ruten blev startet, arbejdede danske firmaer i denne del af Afrika. Men med ruten og med rederiets kontakter er der åbent et stort og voksende marked for danske industriprodukter. Containere her fra Aarhus indeholder et bredt udsnit af danske varer. Der konserves af enhver art, batterier, mælkepulver, maling,
køleskabe, frosset kød, spiseolie, ost, malt til ølfremstilling, maskiner og udstyr til landbrug, til bryggerier og sukkerfabrikker, til majsmøller og vandværker. Og som et kuriosum kan det nævnes, at danske slagterier sender næsten alle deres grisetær som en saltet delikatesse til de afrikanske markeder. Turen til Hamborg tager 31 timer. Her losses de containere, skibet har med fra sidste tur til Afrika, og man laster containere med kemikalier, smøreolie, maskiner og reservedele til industri- og minedrift, og desuden adskillige containere med frosset kød fra Ungarn til Kamerun. 10 timer efter ankomst sejler Fionia til Bremerhaven og videre til Rotterdam. I Holland får man samme slags varer som i Hamborg, plus løg, kartofler, margarine, mælk og øl. Frankrig bidrager til skibets last med maskiner og daglige forbrugsvarer som sukker, mel, vin, spiseolie og ost. Og fra Cadiz i Spanien får man især køleskabe og vin. På Kanarieøerne afleveres store mængder europæiske forbrugsvarer til de mange turister, og man får friske grøntsager til Europa. I Dakar tager man frossen fisk ombord, plus friske meloner, avocadoer og bomuld til Europa. Næsten alle havne i Vestafrika modtager Europas forarbejdede produkter og sælger råvarer til vores fabrikker. Det er bomuld, olieholdigt frø, gummi, kakaobønner og finere træsorter, og også en masse gammelt metal til omsmeltning, og hertil kommer ananas, bananer og andre spændende frugter. 21 dage efter afrejsen er Fionia ved vendepunktet i Douala, og så går turen mod nord igen med anløb i de fleste af de nævnte havne. Det tager 18 dage at nå Aarhus. Der har været skrevet meget om overfald på skibe, som lå i vestafrikanske havne. Ja, okay, det synes jeg er blevet noget bedre i den senere tid. Det er rigtigt, at især i Nigeria, Lagos, har det været meget fælt. Folk er ligefrem blevet slået ihjel, søfolk er blevet slået ihjel dernede af pirater, der har boret skibene. Men vi har nu ikke haft noget af den slags på det her skib. Men I låser godt af? Ja, ja, det gør vi bestemt. Hvis vi skulle komme til at ligge der en nat over på redden, normalt så kommer vi, når vi kommer sejlende, så kommer vi ind faktisk med det samme. Men det kan jo ske, at vores kaj er optaget af et andet skib, der ikke er blevet færdig. Og hvis vi så skulle komme til at ligge der en nat over, så hiver vi ankeret op og sejler 30 sømil sydpå, altså ud i havet, og ligger og driver med maskinen klar med øjeblikkelig varsel. Og dobbelt vagt her på broen. En styrmand og to matroser, der patruljerer og sørger for, at der ikke sker noget. Hvad med blinde passagerer? Ja, okay. Det kan ske i Afrika, at der kommer en afrikaner med af en fejltagelse. Og hvad så? Ja, vi prøver jo på at komme af med dem i den første havn. Det er jo det billigste, fordi der er distancen tilbage til hans hjemland jo naturligvis mindst, og derfor koster det mindre. Er det skibet, der skal betale den udgift? Ja, det er det i høj grad. Du har lige haft 25 års jubilæum i ØK, men hvor længe har du egentlig sejlet? Jeg startede i 1951 som dækstreng, også i et af kompagniets skibe. Så det bliver så 35 år. Hvilke ulemper er der egentlig ved at være sømand? Det er et godt job, det er det. Jeg synes, det er et udmærket job. Man kan sige, at for unge mennesker i dag er chancerne, mulighederne for forfremmelse måske knap så store, fordi det går jo ikke så godt for dansk skibsfart i øjeblikket. Forskellige årsager. Det er for eksempel for dyrt at indregistrere et skib under dansk flag, så derfor vælger man at indregistrere under fremmed flag. Og det vil sige, at der bliver færre job til danskere, så hvis man er helt ung i dag, skal man måske nok tænke sig lidt om, inden man siger, at det skal være ens livsgerning. Kan du lide Fionia? Fionia er dejligt skib. Man har det godt. Det er menneskerne, der skaber skibene. Skibene skaber ikke sig selv. Skibene, det er et stykke arbejdsredskab, som rederen har bygget. Det er ikke noget... Man kan ikke få et skib til at sejle uden mennesker. Menneskene gør skivene, og de mennesker, der er, hvis ikke de holder sammen, så er skivet ikke værd at være i. Og vi har en mægtig godt for, alle arbejder sammen her ombord.
I er låst inde på et bestemt område, 32 mand. Ja. Sker det ikke, at man bliver uvenner? Jo, vi kan ikke alle sammen være venner. Det kan ikke lade sig gøre. Vi er 32 mennesker med 32 forskellige meninger. Og det sker, at nogen ikke synes om andre og sådan. Man prøver selvfølgelig på ikke at give udtryk for det, for det kan skabe stemningen måske lidt værre, end man egentlig ønskede den, og man har jo muligheden for at møde andre mennesker end den person, man ikke bryder sig om. Men vi er jo afskæret med at skive størrelse. Det er jo en begrænset. Det er som en kravlgård. Man kan ikke komme uden for det gitterværk, der er. Og det må man så udnytte i allerbedste evne. Hvad laver du, når du holder ferie? Og når jeg holder ferie, så sejler jeg min... Ja, jeg har selv båd. Det er nok for det, jeg har ligesom sagt, at det her, det havet, det er mig. Det, der er et eller andet, der siger mig, at havet, det, vi kan godt sammen. Altså, man skal bare forstå havet, man skal ikke prøve på at modarbejde havet. Så. Og kan man det, så er det jo et dejligt legeplads, og det er en dejlig sted at holde ferie. Og det, der er ved, at jeg holder ferie i min båd, det er jo, at jeg føler sådan, nu ligesom mig, der er alene, og nu kan jeg selv bestemme, hvorhen jeg vil.